Jeg er på string. Ja, du har aimbot. Ja, du gik ned i knæ. Jeg ser ham om en aimbot. Se det, om han vinder som. Jeg ser om den vinder som, for jeg tror, det er rimelig sygt hack. Han har. Ja, det er det samme som Morten Whale. Ja, det er totalt. Ja, det var også. Jeg har ham på bogaimbot. Eller vendte han så om igen. Snap. Det er en snap. Hvad gør det der hul? Gør det der hul som en dør? I don't know. Prøv at hoppe derned. Der er en, der slår efter mig. Jeg kan ikke lide det. Ja, jeg har ham på hæk der. Thank you. Hallo, Daniel, prøv at komme bag ham. Kom bag ham. Ej, fuck. Ja, jeg har ham på hæk der. Ja, det er hæk. Prøv at se der, Daniel. Ham der. Ja, det er hæk. Så. Suicide. Med det iron gear. Sådan der.